Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite, og det gør vi på controller i arena. Og det betyder, at jeg simpelthen har været inde på Kna-accounten, fordi det... Ja, så havde jeg 0 point, så mødte jeg ikke nogen gamer, og troede jeg, det gjorde jeg så alligevel. Så episk gameplay... nej. Det der sker til at starte med blandt andet, det er, at jeg faktisk når at spille 2 games, hvor jeg får hele 0 kills, hvor jeg så indser, at hey, jeg har glemt at recorde. Og så, det første klip er mig, der indser det. Så det var lidt ærgerligt, så forklarer jeg lidt nogle ting, jeg snakkede om inden, som jeg ikke lige fik med på video. Så det var måske, det var nok også lidt heldig, at et af klippene ikke så, fordi jeg trykkede på alle de forkerte knapper i en fight. Alle. Ja, så det måske ikke lige den mest sådan episke gameplay, der er i den her video, men altså, jeg hyggede mig stadigvæk, og jeg kan godt lide, jeg synes, det er sjovt, når jeg fucker op selv. Så altså, jeg håber også, I synes. Fordi ja, hvis det er episk gameplay, så er det gået forkert. Hvis det kommer fra en, der er rigtig dårlig til med controller og se det, det er sjovt, så er jeg rigtig sted. Ja, lad os komme i gang. Ej, der er en her. Jeg fandt lige ud af... Ej, det er ikke godt, det her. Ej, det er en rookie mistake. Jeg fandt lige ud af, at jeg skulle glemme at trykke optag. Jeg har altså lige fået 2 kills, og det var 2 virkelig gode... Ja, det var det ikke. Det var også... den ene, det var sådan en, hvor... Jeg var inde i en boks med en, det var det faktisk begge 2. Og så var det bare sådan lidt tilfældigt, at jeg vendte mig rundt og skød. Ej, jeg har stillet en masse spørgsmål. Ej, det er irriterende. Nå, det er jo min egen fejl, jeg havde ikke lige tjekket efter. Okay, men sådan lige for at opsummere det hele, så har jeg tabt en fight over spawn, hvor jeg døde, for jeg kunne finde at samle våben op. Og så har jeg strugglet lidt med at finde ud af, hvordan jeg skiftede materialer, fordi det er også lidt forvirrende. Og hvordan jeg åbnede mappet, det kunne jeg ikke. Der er faktisk generelt mange problemer. Og så er det spørgsmål, jeg spurgte om, som jeg så ikke... Jeg skyver så ikke alligevel, for jeg har en hat. Men, hvilken SMG er bedst på controller? Det vil jeg gerne lige vide. Er det den her suppress laser her, eller er det den uden suppress? Fordi, altså, jeg bruger dem aldrig rigtigt. Heller ikke på computer. Eller tastatur og keyboard, hedder det. Ja. Men ej, jeg skal gå og klippe alt muligt godt. Det er jeg sgu ked af. Og når jeg sådan en anden, jeg også har gjort, fordi at det var der mange af jer, der kan jeg huske. Altså, jeg har ikke spillet på controller i 7 måneder, men jeg kan huske, at der er rigtig mange, der skrev, at jeg skulle ændre mit inventory, når jeg spiller på controller. Og... Ej. Fordi at sådan, jeg hurtigt kan skifte mellem shotgun og SMG. Han har heller ikke en game ham der. Det går, hvad det er target. Så reloader vi det. Og så... Nu går vi i gang. Og så floor det den der. Floor... Og... Ja. Og så skal vi lige huske at skifte. Og så... Ej... Tog tæt på. Okay, men som I kan se, så når jeg er ved at tabe sådan som ham her, så er det nok ikke godt. Det betyder, at... Ej... Jo, hvad fanden laver jeg? Hvor er han? Ja! Ej, hun dør ikke! Okay. Puh! Close one! Hvordan det reloader? Det... Sådan der. Okay, det var en intens fight. Men som I kan se, hvis jeg er ved at tage sådan som ham der, så... Jeg ved ikke, hvad jeg skal have forventninger til det her. Mit mål var at komme i top 10. Det gjorde jeg så før, hvor jeg ikke optog. Men den første fight, jeg kom i... Jeg ikke så ikke nogen mennesker overhovedet. Den første fight, jeg kom i, der trykkede jeg på alle forkerte knapper. Jeg fik ikke en... Altså, jeg kom til at... Jeg skød ikke en til skud mod den der person. Og så døde jeg, fordi... Ja, det var ikke godt. For søndag, mens jeg lige i gang med at spise sammen noget andet, jeg glemmer at sige. Det er grunden til, at jeg vil gøre det her, faktisk. Det er, at sidst jeg spillede, der er også på, der var pumps med. Og det var nederen, fordi så blev man one-pumpet. Her, det er sådan lidt mere random attacks. Hvor jeg sidder her og... Prøv lige at sidde her og vente lidt. Inden jeg tager droppet. Men med tag, det er så random med faktisk, fordi de skader så lidt. Så jeg tænker, at jeg faktisk har en chance på en controller. Hvor før, ja, hvis jeg havde en pump, så one pump, så er det surt. Så er det også en chance, for jeg one pumpet igen, men chancen for det var ikke særlig stor. Det var lidt grunden. Åh. Nej, han bygger! Det var ikke godt. Wait, han ser mig. Han ser mig. Wait, hold da. Hold da. Okay, laser. Hallo, så skal du jo lade... Hallo, nu har jeg... Han forstår jo slet ikke, hvordan sådan noget her, det fungerer. Det er jo der, han skal... Han skal jo være bange for mig, fordi jeg er sådan en gamer. Ja, jeg får se.
så er det, jeg skal op. Jeg har ingen idé, om jeg sætter noget som helst. Hvor meget healing har du, mate? Okay, der er flere her nu. Okay, hvordan sætter jeg... det er en eksperimenteringsfase, det her. Hvordan sætter jeg bouncers? Nej. Han. Wait. Det var hyggeligt at være med, drengene, men jeg er den, der er smuttet. Jeg skal ikke dø i zonen, når jeg kommer så langt. Og så... ja, jeg spammer bare lidt ting nu. Jeg har ingen idé om, hvad jeg sætter. Må jeg indrømme. Så skal vi lige... så. Nej! Det er på mig, det der, tror jeg. Er det ikke? Sådan der, og så... ja, nej, forkert knap. For satan. Nej, hvad? Det var ikke det, jeg ville. Jeg vil edit. Åh, oh, fuck! Ej, hvordan resetter jeg? Der havde jeg da chancen, hvis jeg ikke mistede 30 skud. Men, okay, altså... fuck, jeg fik chok! Jeg havde 10 kills, han ramte det virkelig dårligt. Altså, det ved jeg godt, det gør jeg også, men jeg har sådan en undskyldning. What? Okay. Okay, men det var en, det var faktisk udmærket. Det er jeg faktisk glad for, at det er faktisk at det første... vi er game på kamera. Og det er en loading screen der, sådan. Claymore, jeg skal ikke, nej, jeg skal ikke have det der. Det har jeg ikke penge til. Jeg er fattig. Studerende, det er jeg ikke. Jeg er fattig. Brug kode kønne, hashtag reklame, så kan jeg blive rich og få skins. Yes. Vi tager lige herovre. Så er der en deroppe, det må jeg lige huske. Der er en, der lander her også. Åh, nej. Okay. Og han lander på hvad? Et våben, hvad for? Er det medkit? Nu skal vi lige være strategiske. Der er ikke noget våben her. Vi løber. Det er min strategiske beslutning. Han er for... hvor langt skal vi? Det er ikke mappet. Det er heller ikke mappet. Det er heller... det er mappet. Okay, vi skal ikke så langt. Hvordan gør jeg det der? Ikke sådan. Heller ikke sådan. Jeg har ingen idé, når jeg sætter den marker der. Den forbliver der. Sådan. Kom lige ud. Jeg har ikke nogen AR til at spamme din V. Ja! Åh! Oh, destroyed. Det var ikke det, jeg ville. Jeg vil... at den der... nej. Åh, oh, nej! Den der! Ja, yeah, sådan. Og så popper vi den her. Og så imens, så råder vi lige op her. Ej. Nej, kom tilbage. Løb væk! Du har 1 HP! Lidt meget tæt på 1 HP. Hvad det, laver han? Han er bare på ture med. Det er mit kill. Og mit liv. Lad nu være. Kom tilbage. Han tager ikke nogen våben. Hvordan? Kæft, jeg er god til det her. Han havde våben. Hvad laver han? Den er jeg gerne af. Så er vi tæt på, at jeg var på at ramme det snipe der. Kæft, det er godt. What the fuck? Kan man skulle have registreret det, hvis jeg ikke kan? Det var vi over fighter, så der. Åh, controller aimet! Nej, ikke stik af! Kom tilbage! Ej, han er læs igen. Kom ned! Kom ned! Åh, oh, fuck! Han blev... det er jo mit kill, det der! Er du klar, hvor meget jeg har kæmpet? Nej. Åh, laser. Nej, så skal den ikke bygge så meget igen. Hvorfor bygger alle sammen? Ej, det må også være fedt at bygge sådan der. Ja, nej, du får ikke... han får lov. Ja! Fortjent. Nu har jeg ingen skud. Nej! Jeg fik ham! Okay, når altså der ved jeg ikke lige, hvad jeg skal gøre, når jeg skader folk så meget ned, og så de bare begynder at bygge, fordi... så må jeg bare holde i bund med alle de våben, jeg har, og det er lidt det, jeg kan. Fordi... ja...
Jeg kan ikke rigtig sådan prøve at tage væk eller noget som helst, for det kommer ikke til at ske. Men altså, det går da okay, synes jeg selv. Jeg skal næsten have det der Greg's Griff-skin på den her account, for det der er sådan en controller-skin. Vi kan lige... Hvordan fanden gør jeg det der? Skal jeg... Næ. Hvorfor går den tilbage på den der? Jeg prøver at... Sådan der. Sådan der. Og tak. Ja, let's go. Øj, ej, den er vundet. Den, nej, det er den ikke, men det... Det er da en okay start, synes jeg selv. Så... Nej, det er ikke den, men... Sådan der! Konge start. Jeg skal lige finde ud af, hvis jeg nu editer den her væg her. Og det var ikke sådan, man editede. Sådan her. Hvordan resetter den så igen? Edit. Ikke den. Sådan der. Og så... Nej, nej. Det er heller ikke sådan. Så skal man bare ud af det igen. Så den der... Confirm. Okay, okay, okay. Det glemmer jeg om lidt, men nu har jeg da lidt en idé om det. Okay, det er måske en jævnbytte faktisk, det her. Åh, nej, det er det ikke, fordi jeg er et beast. Kæmpe gamer. Reload. Tak, reload. Nej, reload. Sådan der. Oh my god, din lame. Jeg skal kigge på min sniper. Jeg kan ikke lide det. Klar vær. Han kigger igen. Lad være. Jamen, så. Så må du lade være. Nu kigger de begge to på mig. Øj, der er to, der blev bandet. Jeg tror bare, at man skal hacke for, hvor lige så god som mig var. Ej, hvordan? Sådan. Fortjent. Kæmpe fortjent. Der var en medkit. Det skulle jeg have taget i stedet for. Det er uheldigt. Nej, du er ikke, nej! Sådan der. Ej! Åh! Ja. Ej, du er ikke det vel. Der vil jeg lige have noget. Og så hurtigt. Sådan der, og så... Ej, nej, lad mig med det. Han går bare der! Okay, han er mere crazy end mig, ham der! Ej! Nej, jeg vil ikke måtte prøve nogen. Nej, der er bandet nok i det game her. Altså... Er det smukt på nogen måder? Nej, det er det godt nok ikke. For lidt rap her, men er det pænere end det her? Nej, det er ikke. Jeg skal stadig ikke... Nej, lad være. Jeg har ikke monies til det der. Ej, det er altså consistency, så det der. En 6. plads med 3 kills, en 11. plads med 3 kills, og en 11. plads med 3 kills. Altså... Det må jeg sige. Sådan, jeg fandt ud af, hvordan jeg satte den marker. Efter jeg er god mand. Og hvordan var det nu i åbent med? Det var den der. Okay. Ah, der er en anden. Ej, det er ikke fedt. Ej, det er ikke fedt. Ja, det er fedt. Ej, en mere. Ej, jeg smækkede hende ellers. Lige på 5. skud der, så var der altså damage på drengen, men... Ja, okay. Ej, vi skal have det, vi skal have det lidt bedre. Og i dag den næste det der, den skorsten her. Det er mit hus det her. Nej, det den får han. Nej, det er ikke godt. Get laser. Kæft, jeg er god, man. Ja. Nå, jeg får liv. Ja, det glemmer jeg altid, at der er en ting. Ej, en chance, jeg havde det ellers. Nej! Skal der lige til. Nå, han har fået et våben. Hvad laver han? Ej, så får han mig! Ej, men altså! Og så... Jamen, folk lige kan se... Jeg er kommet i division 3. Og folk, det er allerede sådan noget der, hvor de kan finde ud af at tage væk, og de... Ikke det, der er noget med det at gøre, men de editer og sådan nogle ting. Det bliver sværere og sværere. Det gør det godt nok. Det var lidt nemmere, da jeg var i division 1. Jeg ramte der.
Det er sådan lige med quick aim. Ja, det sidder der sgu ikke helt. Det tror jeg ikke, han ramte det. Ja, det går jeg bare ikke skal en sniper. Det er nok det, vi er ude i. Hej, velkommen til. Der er en her. Er det Mandu... Det er Mandalorian, er det ikke? Jo. Nej. Jeg gør der en. Nej, lad nu være. Nej. Det gider jeg simpelthen ikke. Han har alt for meget liv, så jeg... Altså... Og så får en sniper, jeg kan ramme med. Jeg har en plan. Kæft, det er en god plan, det her. Vi skal lige have skaffet... Ja. Skal lige skaffe en lille smule mere guld. Kan jeg få guld her et eller andet sted? Ja. Det er ikke nok. Ej, man får ingenting med det. Jeg har ikke haft en medhjælper med. You lasered. Ja. Kæmpe laser. Ej, hvis mit boom var en lille smule bedre. Ikke så... Noget fisk. Getting in. Og ny killrekord. Let's go. Hvor mange har du af dem der? Jeg behøver min flok også. Mange er 5. 5 kun. Det er en vaskemaskine. Altså. En. Giv mig en sofa herinde. Det har han fået mere. Det kan også snakke ham. Jeg begynder. Prøver meget på egen evner lige nu. Det er for meget nok. Ja da! Let's go! Big tech. Higher. Sådan. We are going out. Ja. Yeah. Jamen du lead the way. Jamen okay. Undersandet. Okay. Så går du op igen. Du skal ikke hoppe, du skal crouch ned og sidde. Ja, sådan der. Kom så. Go. This way. Og det er rustet. Den melodi fungerer ikke. Han er ikke sådan den bedste til at følge efter en, synes jeg. Okay, der er en... okay. Der er en person. Han har set ham. Nej, du skal ikke gøre det. Ikke gør det. Ja, så det er mega kæft, det er smart her. Nej. Åh nej. Okay, jeg redder dig. Don't worry. Jeg har den her. Jeg har den ikke. Bare don't. Du har ham, mancake. Vi har ham. Jeg har så mange mats. Mate. Det er godt, det er så mange mats, er det heller ikke. Sådan, mancake! Ja da! Kæft, vi er altså et drømmehold. Hvorfor det ikke kan reload? Det er fordi, jeg kigger på ting. Okay, men nu skal vi så også videre. Det er vi nødt til. Kom, ja. God plan. Ned. Ja, godt. Nej! Ah! Nej! Mancake, jeg er nødt til at forlade dig. Ja, du har ham, don't worry, jeg tror på dig. Det er Span Dream Team, den du har den. Okay, hvad sker der, hvis man vifter dem der? De der AIs, man får med. Begynder de så at glide, og hvilken glider har de? De har nok bare en default glider. Som det kunne være fint, hvis de havde deres egen, sådan fra battle passet. Jeg tror sgu, han er død. Piss. Nej, forkert knap. Nej, det var ikke det, jeg ville trykke på. Nej, hvordan, tak. Nej. Ej, det er fortjent. Det synes jeg. Slet ikke close overhovedet jo. Altså, jeg trykker på... Jeg skal ikke trykke på den. Jeg skal trykke på... Den. Her. Sådan der. Kæft, det... Ej, det går godt. Det synes jeg. det snakker vi aldrig om, det der, synes jeg. Aldrig. Jeg glemmer hele tiden, jeg har SMG'en også, når jeg... Åh, fuck.
Oh fuck. Nej, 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 så kommer han ind. Ej, den havde jeg fortjent bedre på, den der, synes jeg. Jeg havde altså altid... Jeg ved ikke, hvad jeg var i så længe. Oh my god. Ved I hvad? Jeg tænker, at den holder vi på. Det bliver ikke meget bedre end det der. Og vi får simpelthen... RGR. Hvordan? Åh, tilbage på mus og keyboard. Det er fuldstændig... Jeg skal stadig kan falde, pas. Fat en hentydning. No. I don't want it. 800 point. Og... 6 kills. 7 kills. Hold da op. Og kom... Altså, det er faktisk godt, det der, synes jeg. Det er jeg stolt over. Jeg var ikke stolt over mit sidste kill. Ej, det var, han kom ind i min boks ham der til sidst. Fordi hvis jeg lige havde over på min shotgun, så tror jeg godt, jeg kunne nakke ham. Jeg var lige klar på, at han kom ind. Men det er fint nok. Altså, jeg er ikke forventet at vinde. Jeg er godt tilfreds med 7 kills på controller. Meget godt tilfreds. Så hvis du kunne lide den her video, og du ser mere sådan her i fremtiden, så kan godt være, at I skal øve mig lidt. Men hvis I har... Smid meget gerne et like på videoen og abonner på kanalen, så du står pris på. Og lige skriv ned i kommentarerne, hvis I har idéer til challenges, eller ja, idéer til, hvad jeg kan lave for eksempel på controller. Jeg har prøvet Defrons på controller. Det kan være, der er et eller andet, man kan lave. Edit. Ej, jeg skal nok ikke ud i noget edit-kort. Det skal jeg ikke, fordi det kan jeg ikke finde ud af sådan normalt. Nej, det er... Ja, hvis jeg har nogle idéer, skriv det ned i kommentarerne. Ellers så må I bare have en rigtig, rigtig god dag.